Og hvordan står jeg? Hej alle sammen og velkommen til denne episode af Tilbageblik, hvor vi i dag skal kigge på min konfirmation fra 2005. Hold kæft, du er gammel, Christian! Ja, det ved jeg godt. Jeg er også snart nået til det punkt, at morfar Christian måske lyder som et bedre YouTube-navn. Vi er jo nede på det tidspunkt af året, hvor 7. klasserne de skal til at konfirmeres. Så jeg fandt lige mit gamle fotoalbum fra, da jeg blev konfirmeret fra. Har I forresten set, at jeg blev konfirmeret af selveste Illuminati? Prøv lige at se formen på den kirke der. Nå, der er også de gamle sange, som vi sang dengang, jeg skulle konfirmeres. Vil I høre nogle af dem? Lyse tingle går med glæde. Jeg ved ikke engang, hvordan den går. Åh, det var den cykel, jeg fik fra min... Det kan I ikke se. Hej. Det er den cykel, jeg fik fra min mor og stedfar. Han er sgu nok stolt nu. Åh ja, der er også den sang, som folk skrev om mig. Kan vi lige se, hvad de havde at sige om mig? De ligger meget væk på, at jeg godt kunne lide at spille kort og ludo, dengang jeg var barn. Altså, der var ikke noget med PlayStation og udendørsleg og campingture og alle de ting, som børn tager på. Ah, nej, jeg var åbenbart 90 år gammel, dengang jeg var 12. Ludo og kortspil. Åh ja, vi synger også om, at jeg var avisbud. Det er rigtigt. Jeg var avisbud sådan 5 dage om ugen, ikke? Og så kan jeg huske, dengang min lillebror han skulle være avisbud. Han syntes kraftigt med, at det var hårdt bare at skulle afsted en gang om ugen. Så var jeg sådan lige, du ved, lidt morfaragtig. Ved du hvad? I mine dage, ikke? Så hedder det Okay. Og så er der selvfølgelig det obligatoriske, flotte familiebillede. Wow, jeg ser klam ud i den her vinkel. Min fine søster og min stedfar og... Jeg ved ikke helt, om man kan se, om jeg nyder at være der eller ej, men... Trods alt, jeg former da et form for smil. Lidt creepy mor, men det overgår altså ikke min lillebror, der bare gerne vil have alt der bare gerne vil have alt maden. Nå, vi er ved at tage billedet, undskyld. Hvor kæft, man, jeg har været fotogen engang. Prøv lige at se det der Tinder-approved billede af mig. Jeg kan ikke engang se halvt så godt ud mere. Det er sådan, når nogen vil have et billede af mig, så er det bare... Hvad? Nå ja. Dengang sangen gik rundt, som vi skulle synge. Det var simpelthen en bowlingkugle. Jeg spilte engang bowling, ja. Det ligger bare mere op til, at jeg skal hedde morfar Christian. Ej, nu er jeg lige lukket. Hvad fanden laver jeg? Jeg skulle til at vise jer noget, så kommer jeg til at lukke albummet. For helvede, hvad fanden nåede jeg til? Jeg har faktisk stadigvæk den bowlingkegle lige her. Og ikke nok med det. Så har jeg faktisk en til. Den fik jeg vist, dengang jeg begyndte til bowling. Det er ikke fordi, jeg har kastet den af det her derop. Men jeg har faktisk en til. Den vandt jeg tilbage i 2005. Jeg kan ikke helt huske, hvordan jeg vandt, men jeg har den i hvert fald. Men hvad hedder det? Jeg har faktisk en mere. Hvad står der? Der står faktisk, tillykke Emma med dagen. Det er faktisk min kærestes bowlingkegle. Jamen nu er det min. Det er mig, der har bowlingkegle samling her. Men jeg er ikke done her. Jeg har en mere. Jeg har faktisk et halvt sæt. 5 stykker. Halvt sæt fra og have et helt sæt. Nu er det ikke så fordi, jeg har tænkt mig at sætte en bowlingbane op i min lejlighed. Det vil nok ikke være så godt for gulvet. Specielt ikke for min nabo. Eller for mig trods alt, hvis han kommer rendende efter mig. Den er vist blevet tabt et par gange. Man kan bare se, der er en ordentlig revn lige der. Jeg fik også sådan en fin pokal, som min morfar faktisk selv har lavet helt fra bunden af. Hvad er der nede i? Nå ja. Ups. Der er sådan en bowling... dæmmer her, som egentlig faktisk skulle have sat der, men det er slet ikke mig, der kom til at ødelægge den. Og det er heller ikke mig, der tabte den her. Der står faktisk årets konfirmand 2005, og det står selvfølgelig igen spejlvendt. Hvad mindre det her, det faktisk filmer spejlvendt, det kan jeg ikke huske. Jeg er lidt dum. Så til alle andre, der blev konfirmeret i 2005, I kan ramme mig. Jeg var den bedste. Jeg fik også en bowlingkugle. Jeg vil sige, at den her bowlingkugle er den nemmeste ting, jeg nogensinde har givet fingeren til. At kunne løfte på den her, altså jeg vil sige, at det er tilsvaret lidt at skulle løfte på Emma. Så det har egentlig været fint nok, at jeg har været bowler i sin tid, så jeg ligesom har kunne vende mig til den vægt, jeg i mit senere liv skulle vende mig til. Så ja! Der er selvfølgelig også et par løbesko ned i tasken til, hvis jeg nu skulle løbe på Emma. Hun ved jo aldrig, hvad den her video den fører til. Og her er en sang mere om mig. Jeg har fandme ikke noget bedre end at skrive sang om sine børn og bare pinliggøre dem på deres yndlingsdag. Det første ord, jeg åbenbart lærte, det var mere. Mere mad, mere Disney-show, mere pat. Hvad? Jeg fik også en fin tegning af mine stedbrødre og stedsøster. Altså, jeg kan godt nogenlunde se, at det måske er et flag, det skal ligne. Altså, jeg siger ikke, at jeg ikke kunne gøre det bedre, men altså, jeg kunne godt gøre det bedre. Og det, der virkelig irriterer mig, det er, når man får sådan et kort, ikke? Af sådan en virkelig lækker bisken af en mand, ikke? Og der bare kan sidde ordentligt og har det der smil og tøjet, og så sidder man bare der. Jeg kan sgu da ikke leve op til det pis der. Gider du godt lige at slappe af? Og her er nogle fine ord fra min mor. Snart bliver du voksen, og du får travlt med nye ting. Jeg bliver kraftedeme aldrig voksen. Jeg sidder stadigvæk og piller på
tusind mand hele dagen. Husk hvor end du er, kan du altid regne med dit hjem. Nå, men jeg kunne egentlig godt bruge 1000 kroner, så er der mere? Nej, min familie elsker mig ikke højt nok til, at der skulle være mere. Men det var egentlig alt, jeg havde om min egen konfirmation, og jeg kunne ikke godt tænke mig at høre, hvad jeres sjoveste øjeblikker har været fra jeres konfirmation. Til jer, der ser med og først hører det her nu, desværre, I kom lidt for sent. Jeg har allerede lavet en Facebook-status, hvor I kunne skrive, hvad jeres sjoveste øjeblikker var. Hvordan er den bamse, han sidder, når han skal til at læse bog? Nå, ja. Sender live lige nu. Altså ikke min mor, det er den der YouTube-kanal, der hedder Yo Mama. Simon Drejer Larsen. Altså ikke at der er en Simon, der drejer en, der hedder Larsen. Det ville fandme ulækkert. Jeg kom til at sige amen før tid i kirken, og så grinede alle af mig. Det kan jeg sgu godt forstå, jeg fandme også, jeg havde fandme også gjort det samme. Hvis den der præst bare ævleløs med en eller anden pis der, så jeg bare sat. Ja, amen! Ikke også, lad os komme videre, helvede. Henny Ansbjerg blev for fuld, så jeg kan ikke huske det hele fra min konfirmation. Altså, hvor meget vin gav ham præsten der lige. Mikkel Hansen, at jeg faldt i søvn i kirken. Jeg kender det. Kender det alt for godt. Wow. Rasmus Hansen. Jeg kunne ikke se over en mand, så jeg kom til at slå ham. Undskyld mig, du sidder lige i vejen. Jonathan Christensen. Jeg gav en massage og fik 550 kroner. Var det præsten? Det kunne fandme være sjovt, hvis du var præsten. Nå, men det var sådan set alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at I nåede videoen. Hvis den gav jer godt grin, så husk endelig at smide videoen et like, så jeg kan se, at det her er noget, I gerne vil have mere af. Husk, at I også meget gerne må tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde et link til min Instagram, Facebook og Twitch, hvor I kan følge mere på, hvad jeg laver i mit liv. Jeg vil gerne sige tusind tak for denne gang, så ses vi selvfølgelig igen i min næste video.